Er der lyd nu? Ja, det er fordi, jeg tager den her ud, så ser vi, om der er lyd nu. Er den tæt? Ja, der er noget, der kører op og ned. Så. Men det er fordi... Var det fordi, jeg sang så godt lige før, inden vi gik på? Var den simpelthen... Nippe. Det er fordi, min, den kommer bare... Er der lyd på nu? Kan du høre det? Nej. Hallo, hallo? Er det kun mig, du kan høre? Ja. Kan du mig? Kom. Okay. Tak. Tak, tak. Jamen, der skal altid være et eller andet, der driller en lille bitte smule her. Så er der jo bare den der, og bliver det uhændigt at stå med. Så. Men hej, og fedt at være tilbage. Vi har jo set op i dag, og vi har hele crewet. Vi har kattemusen herovre på keyboard, computer, og Simon er her. Og Simon kommer også til at møde, ligesom vi mødte Joy i sidste uge, fordi han kan ikke vente med at lave Facebook Live. Han glæder sig helt vildt til at lave alle hans yndlingsretter sammen med jer. Så, så ham er jeg også til at gøre det imod, ligesom Joy og Lars. Det var mega fedt, at de også var. Dem kommer jo også til at se meget mere til. Lars, han har tid, og Joy helt sikkert meget mere. Så vi skal lave noget med kartofle i dag. Og det er fordi, vi snakker lidt om madpakker og alt muligt andet, som vi faktisk skylder lidt en opfølgning på. Så nu har vi taget nogle af de nye kollektioner, ikke umiddelbart den madpakke, men nogle af de andre kollektioner. Der er kommet en med vafler, og der er kommet en med sådan lidt sunde snacks. Og så har vi taget til opskrifter for det med kartofler. Så det er det, vi skal lave i dag. Er der okay? Du er meget stille derovre. Det er fordi, jeg bliver forvirret, når du laver tingene. Hvad har jeg lavet? Det er fordi, jeg har sat madpakker på. Nå, jamen det er også til madpakken. Man kan sagtens, ja. Altså mine drenge vil elske det her madpakken. Jeg skulle have, Heidi, nu skrætter du så meget, at det er svært at forstå, hvad du siger. Kan jeg tale langsomt om det? Skrætter jeg vel ikke mindre? Den der mikrofon med fjeret på. Jeg tror, det er bedre. Den renser lidt. Det larmede nok lidt lige det der, så det først. Og du siger? Og jeg siger, er det bedre? Kan man høre noget? Er det godt? Er det skidt? Er det... Jeg kan da i hvert fald høre mig. der er så meget høre sin egen stemme. Nå. Vi er der. Går det? Ja, du må ikke tage så højt ind. Jeg må ikke tage så højt. Det er så svært, når man er lidt begejstret. Men jeg prøver lige at skrulle ned for det. Skal du ikke grine af, Simon? Okay. Nå, jeg glæder mig til, at Simon han skal på live. Nå, det var godt. Perfekt. Tak. Er der noget, jeg skal vide, inden vi går i gang? Er nogen, der er her? Er nogen, der siger hej? Der er rigtig mange. Det er så dejligt at høre. Nu blev jeg helt forvirret, men vi ja. Har cirka 10 år. Frianne er der, Tove. Frianne, Tove. Nej, de sidder naturligvis og piger. Dejligt. Fedt. Ej, hvor dejligt. Ja, jeg er ved at være der. Tak. Familien er ved at være samlet her. Der kommer altså altid nogen på lige sådan til sidst, jo, så det er dejligt. Nå, vi laver lige det her. Vi skal have gang i noget, der skal i ovnen, og noget, der skal i vaffeljernet og alt muligt andet. Så starter lige. Så kan vi også snakke lidt senere. Kan man se den der skærmen dernede? Yes. Ja, forvarm ovnen til 180 grader, der har vi gjort. Og så skal man lige veje nogle kartofler. Det har vi også gjort. Og så skal vi have brugt rivejernet i dag. Og det bruger jeg altså virkelig, virkelig, virkelig tit til alt muligt. Har du flyttet på termen? Hvad siger du? Har du flyttet på termen? Nej. Skal det? Vi skal have side 2 op af i stovner, fordi vi skal lave nogle fine strimler. Og så putter vi lige den her nedover. Sådan. Så er vi der. Så er vi klar. Så skal vi bare have nogle kartofler. De her. Vi skal lige have den der hvidt, den er der. Sådan. Og så trykker vi næste, og så skal låget lige på, der har vi puttet på. Og så skal den over på tøm. Det starter vi lige med at putte den over på. Sådan. Sådan. Så. Så. Det var det, hvor det klar. Så har vi kartoflerne her til den
første kartoffelret, vi skal lave. Ups, jeg lægger den lige her. Vi skal bruge den igen nemlig lidt til kartofler, så jeg tænker, vi godt lige være lidt vakse her og bruge den sammen. Sådan. Jeg kan godt lide, når vi laver de her, ligesom når vi laver det andet, at vi lige tager lidt af veden fra, fordi der er rigtig meget ved i sådan nogle... Åh, det kan være, jeg skal vise. Er man der? Hvor er vi henne? Der. Kamera 1-24. Hvad er det? Nu skal vi på stress. Lidt tættere på mig. Der. Er det godt? Og det er den der. Nå, det er den der oppe. Det kunne jeg jo ikke vide. Lidt mod dig. Ja, sådan. Ej, se lige nogle fine strimler, vi har fået lavet her. Sådan. Og så putter vi lige dem i scenen. Sådan. Check. Nu fik jeg gjort det ud over håndtaget eller noget. Det var da ikke så galant. Hvad hedder sådan noget? Elegant hedder det. Flygelstor, jeg kan ikke høre dig nu. Kan min computer stå på 100%? Er der andre, der kan ikke høre os? Altså, hvad? Der er lyd. Der er lyd på Flojaner, så det er ked af det. Flojaner, er der et eller andet, der gør, at du ikke kan høre os? Fordi ellers er nogen her Onkel Mikkel tilbage. Ja, Onkel Mikkel har også været her i dag. Det var så hyggeligt. Så det har været... Ej, vi skal også huske at tage den her op, når der er, vi tager rive det her. Nu skal altid det. Nå, det gik jo hurtigt. Åh, nu fik jeg lige ikke nulstillet her. Det gør vi med det samme. Så er der... Stil. Og så skal vi have nogle løg i. Jeg vælger bare lige sådan der. Og næste. Og de skal lige hakkes. Sådan. Fem. Så. Så skal man lige putte noget, der står, de skal overføres til skålen. Med kartoflerne, men jeg tænker, hvorfor ikke bare putte kartoflerne derned? Så jeg tager lige siderne ned her. Sådan. Og så dem her op i, kartoflerne her. Og så skal der lidt salt og peber. Det er bare det her nu, der er styr på det hele. Og peber. Og her kan man også putte alle mulige krydderier i, om man vil. Sådan. Så. Og så tænker jeg, at vi bare lige går ud på huset her, og så går vi en tur rundt modsat rotation. Sådan. Så. Så er det. Bæk sig sammen rigtig, rigtig hurtigt. Så skal vi have det op i de her form, fordi vi skal have det ind i ovnen hurtigst muligt. Det bliver meget, meget fint, hvis det er, at det bliver sådan. Vi har ikke prøvet at lave det før, så vi gør det lige sammen her. Første gang. Det er så dejligt. Sådan. Og det skal op i 6 og sådan nogle forme her. Eller hvad man nu. Det kommer selvfølgelig an på, hvor stort jeg er. Men jeg tænker, det er sådan noget her ish. Lignende. Ja. Åh, det er de der løg. Det er jo vidunderligt at have en tavlemix, så man ikke skal stå og hakke løg. Man skal bare lade være med at gøre, ligesom jeg altid gør, og putte snudtøj lige ned i, når det er, man har... Vi laver lige en til her, og jeg tror bare, jeg puttede lidt meget i de forskellige former. Det, man skal gøre nu, det er, at man skal lave ligesom sådan en fordybning i det. Står der. Sådan. Og der er jo egentlig bare... Åh, er det ikke det? Nu tager vi lige opskriften tilbage. Sådan. Yes, det er det. Så skal man lave sådan en lille fordybning i det. Så jeg lige smurt dem lidt med lidt smør, inden vi gik i gang her. Så det var klar. Ja, vi laver sådan snacks til madpakken, eller til snacks til kartoffel. Så det er det, vi gør i dag. Jeg putter lidt dem her i ovnen, 180 grader i 15 minutter. Og belærer den der ovn, der er sådan her fuldstændig sit eget liv, så sætter jeg den lige på 10, fordi så tænker jeg, at så passer det sikkert meget godt. 10 minutter, ikke timer, men minutter. Kan du måske lige komme tilbage og vise, hvor det kan gøre? Hvad? Hvad skal jeg? Vise, hvor man sætter timer på. Åh, ja.
Så slukker jeg det igen. Så går jeg herop på det der lille V, eller pil, eller hvad man vil kalde den. Trykker på timer. Så vi kan jo lige sætte den på 11. Trykker vi den på 10. Hvis jeg kunne der. Og så start. Så står den jo bare og tæller ned. Og så tager vi gang i den. Når de så kommer ud, nu skal man lige bage med kvarter, så skal vi fordele noget bacon, som vi har klar, og så skal der et æg oven i var, og så skal der lidt bacon på i toppen til sidst også. Så de står lige og kører deres eget show derinde. Og så tænker jeg, at vi kan gå videre til den anden opskrift. Og så, den har jeg selvfølgelig gemt, som vi skal lave i dag, min uge. Jeg tager lige den her skål, det gør ikke noget, og der er lidt af det andet i også. Det er kartoffelvafler med fyld. Det er derfor, vi er i gang i, i vaffelværnet. Vaffeljernet. Den er svær at sige. Hej, så kommer vi Mikkel igen. Hej, hvor hyggeligt. Florianne spørger, om vi har en på kartoflerøsten. Ja, der er en opskrift inde på, på Cookidoo. Og den hedder, jeg tror faktisk, den hedder kartoffelpandekager. Så det er den, der er, den, der er til dem. Så jeg er ret sikker på, at det er det, den hedder. Her der skal man starte vaffeljernet, står der, og så skal man forvarme ovnen. Det har vi også gjort. Vi har nemlig allerede stegt baconen. Det er for at stege baconen. Så den har vi, det har vi gjort lidt på forhånd, så vi ikke skulle bruge tid på det samme. Så skal man veje kartoflerne, og så skal man stille dem til side, og så skal vi i gang med at rive jernet igen. Så vi tager lige her, sådan, er der styr på det, venner? Jeg skal altid lige huske den her først, ligesom man skal huske at tage den ud, skal man også huske at sætte den ind. Nej, du har forstyrret mig, så jeg har helt hvad nu? Skat. Hvad nu? Det er så dejligt, du kom tilbage, onkel Mikkel. Ja, Florianne, hun savner dig. Ja, det har vi alle sammen gjort. Nå, var den galt før? Gjorde vi noget galt? Nej, det var det. Det er min skyld det hele. Nej, det er aldrig dig, onkel Mikkel. Det er også der ikke altid lige god til at høre efter. Nej, men jeg havde misset, at det var det andet stik, den skulle. Så det burde være meget bedre lyd nu. Hvad siger folk? Tak for sidst. Tak for sidst? Ja, det er Lars, det skal. Nå, ja. Nå, ej, selv tak, Lars. Det var virkelig en hyggelig søndag der. Jeg putter lige den her ned med skive 2. Var det hyggeligt, at Lars også er med i dag? Hva? Har du også ude den også med Joy? Ja, det har jeg sagt. Ja, og da forværk var her, ja. Heldigvis, så har vi haft fornøjelsen af Lars mange gange den her måned. Det er dejligt. Kan vi godt lide. Kan vi rigtig godt lide. Jeg tager lige de sidste kartofler her, fordi jeg havde, hvad hedder sådan noget, på regnet. Kører du igen? Ja. Nå. Jamen, vi ses senere, onkel Mikkel. Hej. Kan I hygge jer? Ja. Det er verdens bedste onkel, der har hentet øjlerne i skolen, så nu skal de hygge. Så kan vi, nemlig lave Facebook Live i ro og mag. Sådan. Prøv at se. Så tager vi lige de her. Jeg tager også lige denne her. Den skal da ikke smides. Den skal ikke smides ud. Er der nogle spørgsmål, Mads? Ja. Nå. Ja. Nej. Nå. Jo. Nå. Du har flyttet på kameraet derovre. Er jeg flyttet? Ja. Er jeg lige her? Er jeg lige her? Nå. Vi starter igen. Næste. Så skal vi, nu har vi monteret den rigtigt, vi skal over på tynd, og den kører. Så putter vi kartoflerne her af. Og den er her. Der er lidt levende, og der er den ned her. Ups. Næste. Så er der. Det her har vi altså lige lavet sådan en test på, inden vi gik i gang, og det så der var en lille smagsprøve, men de er alle sammen væk. Så det var sådan rimelig populært. Det smager faktisk også ret godt. Det er bare om at give den gas med det. Se, så skal vi lige have, det er fuldstændig samme tykkelse som sidst. Samme fine strimler, som vi har lavet, fordi vi tog den tynde igen. Sådan. Her.
Det kan være, der er nogen, der imens, der lige vil skrive, at vi skal lave næste gang. Jeg har gode idéer til det. Så trykker lige lidt af videre noget her. Så vi står. Sådan. Så. Hvad er det til DHL-stafet? Åh, i dag? Sejt, Lars. Sejt, sejt. Det bliver hyggeligt. Så skal I til her. Så skal vi have noget cheddar i. Nu har jeg kun... Jeg kører sådan lige halv portion. Så derfor så putter vi lige halvdelen her i. Tager alt på de morgen. Sådan. Og så skal vi lige have hakket det først. Gør vi lige hurtigt her. Næste. Sådan. Og så skal det over i en skål. Der bruger vi også lige den her. Hej, vi har et forslag. Ja. Det er årstidernes friske grønt. Ja, god idé. Det synes jeg bare, vi skal gøre. Er der noget specielt, Heidi, eller er det, har vi helt frie hænder? Det gør vi gerne. Og Ilse har fået sit barnebarn på besøg. Det var dejligt. Som ser med. Nej, hvor hyggeligt. Hej til dig også. Så dejligt, når der kommer flere og flere i familien her. Nå, vi skal lige have et fedt hvidløg. Det er jo det gode ved, at alle kan bruge en Thermomix. Store og små. Sådan. Upsa. Jeg griber den her. Fik jeg ikke givet den en ordentlig hånd? I har frie hænder. I gør det altid godt. Åh, tak. Åh, du er så fint. Ja, yeah, det er dejligt. Så dejligt. Skal vi lige se her. Vi lavede faktisk, eller det er faktisk helt forkert at sige vi, fordi det var Joy, der lavede en kage i går. Vi snakkede lidt om det der med, om vi havde prøvet at dampe. Og kager og brød. Okay, det er sygt. Jeg ligger nede på gulvet i dag. Og det har vi faktisk ikke gjort det så meget i her. Så jo, en chokoladekage engang har vi prøvet, men ellers ikke så meget. Så Joy prøvede faktisk at lave sådan en kokoskage, der er på Cookie Doo i går. Og den var virkelig god. Den var virkelig, virkelig god. Så skal I bare se her. Så tager vi lige siderne ned her. Ja, det er vaffeljernet igen. Så skal man putte cheddarosten i, som vi har revet. Den er her. Og så skal vi have bacon. Og som sagt, så har vi allerede stegt den, for det skulle faktisk bruge til den anden. Så vi har bare lige stegt herind. Det glemte jeg faktisk at sige før, da I smagte, at der også var bacon i. Den havde jeg lige glemt. Sådan. Et æg. Kom her. Sådan. Og hvad mere? Skal vi have spoter? Lidt hvedemel. Gitte synes, vi skal lave noget forskelligt syltetøj til det. Hvem synes det? Gitte. Ja, det er også, det gør vi også gerne. Der er jo simpelthen så mange forskellige, vi kan lave. Så det kunne vi sagtens. Det vil også være tid til det. Vi kan også lave sådan noget blommekompot. Det smager altså... Jeg tror, jeg har gjort det før med at lave sådan en trifle-agtig... Ilses barnebarn siger, mormor, hun har jo en maskine ligesom dig. Nå, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det er sødt. Det er rigtigt. Mormor har også en her maskine. Og hun er flittig og god til at bruge den. Det er hun. Jeg er sikker på, at der også ryger lidt af, lidt til side. Du skal bare sige, at hun skal lave varm kakao nu, når det bliver koldt, og chokolademus, og alle mulige andre ting. Hvad du allerbedst kan lide. Den gør det hele. Så. Paprika. Dødt. Så giver vi den lige her side 4. Sådan. Og
Så står der igen, og det er sådan en lille smule pusløjeligt, står der igen, at man skal tage det op i den her skål og blande det sammen med kartoflerne. Men jeg synes jo, det er meget smartere at lave tørremiksen, lave arbejdet her, så jeg putter det bare hernede i. Lige fordeler det lidt. Sådan. Og have den på. Sådan. Åh, oh, se, nu siger den så. Jeg ved ikke, om man kan se det, men den siger, at tiden er gået. Så det bekræfter jeg, og så henter jeg lige de her. Ej, de går på 2 minutter til, mens vi lige gør det her færdigt. Vi putter lidt af vaffelhjernet, så kan vi gav dem os lige 5 minutter mindre. Godt. Oh, vi skal lige ud af opskriften. Og så giver den selvfølgelig på modsat rotation. Så det er, at den ikke lige hakker kartofler og det hele stykker. Så er der en hastighed 2. 10 sekunder. Sådan, så er vi der. Så skal vi herhen. Så er det lille vaffelhjern. Der er det varmt. Putter vi lige lidt smør på. Sådan. Det tror jeg er en meget god idé. Nu skal jeg det her på. Så. Så har vi massen her. Hvor er vi henne? Se, så er det blevet sådan lækker. Og nu tager jeg faktisk lige, fordi vi prøvede som sagt lige at lave det inden, så jeg tager lige den anden her. Den er altså helt frisk, men nu tager vi den lige alligevel her. Sådan, så vi lige bruger den først. Det her. Så kan man lave store, eller små, eller lige præcis, hvad man vil. Ja, den skal selvfølgelig ligge inden for hjerterne. Formodigheden igen bliver testet. Man kan også lave en helt stor, og så række den ud. Men det her, det skulle gerne blive til sådan nogle lidt mindre vafler. Så, bups, så siger vi farvel til dem. En lille øjeblik. Og så skal I bare se lige om lidt, så bliver det lækkert. Jeg sætter lige denne her over, den der. Og så tager jeg lige dem ud af ovnen, som vi har i ovnen. Det er kurvene, tror jeg, de hedder. Så jeg ikke husker helt galt. De kommer her. Se. Så har de fået en lille bit smule. Lige sådan, så de lige er lidt klar. Og det, man så skal gøre nu, det var at rydde en lille bit smule op på bordet her. Hups, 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 hups. Sådan. Og så går vi lige tilbage til opskriften, for at være sikre på, at vi gør det rigtigt. Min uge har også taget sidst tilberedte. Men nu tager vi lige den der. Start tilberedning. Sådan. Ja, vi vil gerne skifte opskrift. Næste, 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 næste. Sådan. Og så skal man... det gik lige stærkt nok. Så skal vi have noget bacon fordelt i. Og her kan man jo også bare... altså, jeg kunne sagtens forestille sig, at man kunne putte noget hytteost i, noget hytteostblanding, noget, ja, også bare noget ost, eller noget creme fraiche, eller altså der. Du har jo de der små kartoffelskåle, som man kan også se putte i lige præcis, hvad man vil. Sådan. Så skal der et æg på hver. Der er sådan lidt brunch-agtigt ting, faktisk. Men meget lækkert, tror jeg. Når det, så er det her. Jeg kan godt se, at men det er sådan, når man ikke har lavet tingene før, at jeg skulle have haft kartoflerne sådan mere op af kanten. Der skulle have flere kartofler. Men det var, fordi jeg havde forregnet mig lidt med kartoffelhaløjet der. Så det må jeg bare sige, at det kan jeg gøre bedre næste gang. Lars prøver kun at have været fedt med 2 grønne fugleben, så man kunne hurtigt skifte mellem 2 opskrifter. Ja, det har du ret i, Lars. Det kan vi da lige sende videre til forværk. Putter vi bacon om bagpå, fordi ovenpå, så kommer der. Sådan. Så. Vi kan også bare lave nogle bar med bacon med lidt ost. Så skal vi bare lige sådan lidt her. Så ser vi, hvordan det bliver. Det går egentlig også godt for, så det var meget lækkert. Sådan. Så skal jeg lige have sådan en på poterne her. Skal vi lige tjekke her, inden jeg går?
Ej, det ser fint ud, men de skal lige have lidt med. Det dufter virkelig, virkelig godt. Som altid har man bare lyst til at sende det her ud til alle. Se der, der fik jeg lavet noget griseri. Nå, jeg tager det lige her over med det. Sådan. Ups. Ind i ovnen. Så. Og så skal det have 10 minutter. Så vi sætter den lige igen. Og giver den lige 8 minutter den her gang. Så jeg kigger venner med den ovn derovre. Sådan, 8 minutter. Fedt. Så mens den lige står og hygger sig lidt med det, og vasker alle hænder. Og Riese hilser på en snikkerstene. Nej, og dejligt her, Riese. Det er hyggeligt. Jeg håber, alle nyder det sidste af sommeren her. Pia skriver en bøn til forværk fra mig. Ja. Gerne flere end 100 oprettede opskrifter. Ja. Det snakkede faktisk. Jeg tror faktisk, at Lars bar det videre sidst, da de var her. Er jeg ret sikker på, for det er fuldstændig rigtigt. Det kunne være så rart at have lidt mere end bare lige de der 100. Det er... Heidi skriver, kunne også være fantastisk, hvis man under opskrifter kunne lave egne noter, som for eksempel lave dobbelt portion, dressing, tilføje lidt barbecue. Måske. Men kan man ikke det under tips og tricks? Nej, men ellers så skal du lave den op til din egen version, og der... Når jeg under allerede oprettede opskrifter, der kan du lave den om. Altså, der kan du godt lave den om til din egen, og så skrive, ikke? Jo. Så kan du skrive ind i tips og tricks og sådan noget. Så det er, den er der. Den er der, det ved jeg. Tror vi det var, at det er ikke meget galt. Ikke meget galt, så er det der. Så skal vi have dem ud. Så skal vi prøve. Skal vi prøve med noget kompræs? Bacon? Purløg? Altså til... Ja. Mm. Nej, ovenpå. Det er meningen, at man skal lave det som sådan en lille haps med... Så kan man lave det med noget laks på, eller roven, eller... Altså sådan et eller andet. Jeg tænker også nu, når vi har bacon i gang. Så det har vel aldrig skadet. Det smagte så dejligt. Men er I friske på at prøve med? Eller vil I bare have den uden? Selvfølgelig. Mere bacon. Det kan jeg ikke skade. Det er ligesom med smør. Ja, det er det. Det har ikke gjort noget. Så har vi det klar. Og så skærer vi lidt pålej her også. Så nu kigger vi lige igen. Nu tror vi på. Nu tror jeg faktisk på, den er der. Hops, se der. Øj, det er der gang i den her. Prøv at se, nu er den lige lidt. Ja, den er jo lige lidt vokset sammen, ikke? Men det er den der. Jeg tænker, det går nok. Så den lige fra her, og så se her. Sådan. Man kunne også bare, som jeg siger, lave en stor. Og så var der ikke så meget ballade der. Men nu har vi lige lavet dem lidt mindre her. Sådan. Dejligt varm. Der så, det dur. Jeg ved godt, der er rigtig meget hype om alle mulige forskellige vafler og sådan noget. Og det er der jo så en årsag, kan man sige. Men bare sådan en gang kartofler med noget bacon og nogle krydderier og sådan noget. Man kan godt komme lidt flere krydderier af. Og meget lidt mere med og noget ost. Det hjælper også altid. Ost, undskyld. Ja, det er virkelig, det er virkelig lækker, må jeg bare sige. Sådan. Og putter vi med crème fraîche. Lige før, det er bedre end, end første gang, fordi jeg tror, der kom lidt mere smør på vaffeljernet den her gang. Ja, som så vanligt kunne det gøres mere at fikse det her, men det er... Ja, Lars kunne høre spryden i det gamle. Er det rigtigt? Oh, undskyld. Står jeres masker? Nå, men det er, hvor du knækker den. Ja, nå, okay. Ja. Det er spryden. Sådan. Så det her, jeg laver lige en til. Det skal også være til sage. Sådan. Og så der.
Mm. Det dur. Det dur virkelig, virkelig, virkelig. Det kan jeg godt forestille mig, at vi kommer til at lave meget mere af. Masser af forskellige ting. Man kan også lave en pesto, man kunne dyppe dem i, og lave dem som sådan nogle strimler. Man kunne lave en salsa af tomater, eller peberfrugter, eller alt muligt andet. Altså, jeg kan simpelthen ikke forestille mig noget, som ikke smager godt med det her. Altså og kartoffel, kan... ost, sprødt. Og man kan sagtens bruge det til madpakke, eller ja, til jeg er ikke et sekund i tvivl om, at de smager rigtig godt, når de er kolde også. Så rigtigt, som sådan nogle snacks i madpakken, når man også kunne bruge det. Ja, det er virkelig, ja, det kan være anbefalet at prøve. Virkelig. Nu lægger jeg lige to af dem herovre, så der er plads til de andre, når de kommer ud af ovnen. Er der også nogle spørgsmål eller noget? Nej, Dorte hilser fra Hulbæk. Hej Dorte. Dejligt. Skønt. Men er der, har vi mere på programmet end... Nej, jeg tænkte egentlig, det var det, de to ting, vi skulle lave. Ja, det bliver tørstigere og tørstigere. Ja, ja. Næste gang laver vi en juice. Ellers er der en, der strækker her på kontoret. Det lover jeg. Og vi skal altså lige have 2 minutter til dem der, inden vi er klar. Men den her, vi skulle lave de sidste par gange, det var jo uden alkohol. Ja, men vi kan godt lave den. Jeg tror godt, vi kan... Jeg tror, vi har til den. Det er den der citron og... mynte, men vi har ikke noget mynte. Jo. Jo. Der er vi. Vi har mynte over i køleskabet. Ja, Floriana, vi linker alle opskrifterne op under videoen her. Drik med citrus. Vi skal have noget... Vil I gerne blive hængende? Så laver vi den lige hurtigt. Noget citron. Lime. Vi har kun citron. Det går nok. Tænker. Så bliver det bare en citrus. Citron. Ja. Sukker. Så skal der heller ikke så meget sukker i. Nej, det er rigtigt. Mynteblade og dansk vand. Nej, Lars, nu hjælper det på det. Nu kommer det, der juice. Det. Nu kommer jeg. Det er ikke nemt. Ja, den linker jeg på. Vi linker til Cookidoo. Bagefter. Sådan. Så laver vi da lige den. Fordi det er så dejligt hurtigt. Jeg håber, den er ok, den her mandag. Ja, den er fin. Så er fin. Så er fin. Så er fin. Så. Så i hvert fald mens de der små muffins-ting. Ja, mens det lige er i ovnen, det er en god idé. Ellers så får vi det meget lige vis. Nej, du har fuldstændig ret. Og mængden af billeder, jeg har, jeg lige skulle lægge op. Den der, jeg ved det godt. Men altså, det er jo vores lille cirkus her, og så sker der noget andet med det samme. Øj, hvor jeg ruder. Ja. Det kan være, at Simon kan plade resten af de der... Kære. Hvad siger du? Det kan være sådan, kære. Så vågner Simon. Vafler. Hvad? Så I kage? De var faktisk så gode, at Simon startede med at sige, jeg er overhovedet ikke sulten. Jeg skal ikke have noget. Og så tog han en bid og haps. Er det godt, ikke? Ja. Og så havde vi ikke noget at vise. Så havde vi ikke flere vafler. Og så må vi lave nogle nye. Det er dejligt. Ej, den tæk. Den skal også bruges i dag, den her citron, så det bliver så meget fint. Den er ved at være der. Det her er jo en af de der, som jeg faktisk har lavet fra starten af, siden jeg fik min Thermomix, de der limonader, som er virkelig lækre. Jeg ved ikke, hvis I så med, men jeg lavede en i sommerhus der, eller i hytten i sommer, den der pink limonade. Den er lavet mange gange siden. Den er jo simpelthen så lækker. Dels til børnene med masser af is i, og også til voksne. Sådan. Med masser af? Med masser af is og vodka i. Og jeg har faktisk også prøvet at putte en lille smule kontrør i, fordi den der appelsinlikør, og så det smagte virkelig godt også.
Så det kan man også. Man kan mange ting med den der. Så der. Og. Det var der ikke mange møntblade, man skal bruge. Var der ikke mange? Man skal faktisk også bruge lidt flere. 5 til 15. Vi tager 5. Hæber vi på. Så skal være nogle isterninger. Gør lige noget, der larmer en lille bit smule, eller behøver jeg. Selvom der er nok løse. Kan du ikke gøre det i gulvet? Hvad? Gulvet? Jo, det er bare, fordi det larmer sådan gulvet. Noget. Gulvet? Skal jeg tage dem på gulvet, eller? Ja, bare knap dem. Hvis man har udfordringer med en shoes, så ringer man bare til Katarina. Jo, sådan. Og så skal der noget sukker i. Det har vi slet ikke fundet frem. Hvad er det her? Sidder du ikke der? Glæder dig, Simon? Jo, ja, det gør jeg. Det kan jeg godt forstå. Nå, nej, til at lave Facebook Live, tænker jeg. Nå, ja, det gør jeg endnu mere. Og Ebbe er kommet på i mellemtiden. Hej, Ebbe. Ej, hvor dejligt. Og Michael sidder på den... Altså, det må jo være... Nej. Halløj fra Humlebæk, PT på den franske papir. Det lyder fantastisk. Det er det ikke sådan nogen, vi skal spane og blokere? Det er den slags kommentar. Ej, vi under alle rigtig, rigtig meget dejlig sommervejr. Okay, der er noget galt her med den her. Nej, det kommer der. Jeg havde lige tastet over der, hvor man skulle knuse det. Jeg knuser. Der knuses. Om der ikke er alkohol i, så kan man godt servere den i en fin glas, kan man ikke? Hvad? Kan man ikke? Nu tror jeg faktisk, de er ved at være der. Jeg lader dem lige stå, indtil vi har lavet den her. Jeg har jo gjort det, fordi det synes jeg. Simon er blevet krækket. Jeg putter først danskeren i bagefter. Fordi jeg synes ikke, det skal høvles med. Men det er jo altså, hvad man er til. Så jeg går lige tilbage, og så går jeg lige frem, og så siger jeg sådan her. Så kommer der danskeren ind. Sådan. Så tager vi den der. Sådan. Næste. Næste. Og så giver jeg den bare lige 2 sekunder. Sidder så helt bekymret ud. Wow, don't get what. Sådan, se her. Så tager vi lige den her. Ups. Og så har vi citrus myntedrik. Det er jo lidt som en limonade. Bare med mynte. Ja. Mm-hmm. Det dufter godt. Jeg bliver for ivrig. Jeg har generelt et lille bitte problem. Sådan. Så. Så bliver det hele voldsomt. Så. Sådan. Til her. Er det fint? Ja. Er det lidt mojitoak, ikke? Jo. Kan du høre det smage? Ustændig mojitoak, det. Så vi skal have noget. En virgin mojito. Nej, vi skal have rom i, selvfølgelig. Så du blikket? Det var slet ikke lært noget endnu. Og det var slet ikke det, hun mente. Nu skal I bare se her. Det er det gengæld også lækkert, det her ser det ud til. Lars spørger, hvordan det går over i ovnen. Det går så godt, det kommer nu. Det kommer nu. Hop så. Se, sådan der går det i ovnen.
Det vil jeg sige, det er... Ja, er det ikke blevet fine? Det er altså virkelig sådan lækker brunch af de ting. Lige sådan lørdag søndag morgen, så kunne man da godt lige putte sådan et par stykker der i ovnen. Og hygge med det, i stedet for at det altid skal være sådan noget æg og bacon. Halløj. Så her. Nu skal jeg altså bare se, om jeg kan trylle den ud af formen her, uden at ødelægge det hele. Jeg tror jeg godt, jeg kan. Satser på det. Det kunne altså også være en... ja. Det kunne også være en aftensmad, det her. Med en god salat. Vil jeg bare lige sige. Ej, hvor god. Den kommer i et sted. Se der. Undskyld for søren, hvor er det flot. Og purløg. Altid purløg på. Det andet er jo også en god brunch-agtig ting. Jeg tror, vi har fundet nogle ting, vi skal, man godt kan lave der om morgenen. De kunne godt lige få 2 minutter til. Det må jeg bare sige. De er ikke helt... Ja, nej, ja, jeg ved ikke. Ja, de er ikke sådan helt sat sig i bunden. Ikke helt. Så de kunne godt lige... Resten smider vi lige ind i 2 minutter til. Men, men flotte er de. Det dufter dejligt. Det gør også noget. Så ja, der var lige lidt inspiration til... til madpakke, snack, brunch, aftensmad, whatever. Det er i hvert fald det er i hvert fald nogle gode opskrifter. Og det ligger inde i de nye kollektioner, så det er bare om at give den gas. Nu skal jeg rydde alt det her rod op. Ja, tak. Alene. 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 Jeg skal drikke. Og ja, I skal drikke mojito, skal I, mens jeg rydder op. Det lyder vel egentlig meget fedt. Det er jo meget, der har rodet. Og her på fandreglet, ja. Så er Kenneth kommet fra Aarhus. Hej Kenneth. Fedt. Så jeg håber, at du fik lidt ud af dig. Om ikke andet, så... Det kan genses. Ja, det kan genses. Og ellers så er resultatet her. Drikken smager dejlig. Den smager frisk og dejlig. Ja, helt klart. Men jeg kan godt se lidt lime i. Det havde også været en god idé. Så det er ikke kun er citron. Lime, der har sådan noget andet. Så den er også god med lime, helt sikkert. Men ellers er den god. Så, kan du komme ja. Lidt tættere på det? Ja, skal der. Hvor du rammer? Der. Ja, det er dejligt. Ja, nå. Jamen, tusind tak, fordi I så med. Næste gang, så laver vi noget med grøntsager. Og det bliver også dejligt. Og hvem ved, måske det er Simon, der står og laver grøntsager. Det er han også helt tosset med, ved vi her. Så dejligt. Men tusind tak, fordi I så med. Og en rigtig, rigtig dejlig uge. Og dejligt at være tilbage i normale, ja. Tak for i dag. Tidspunkt. Tak. Tak. Vi ses. Tak fordi I så med. Hej. Hej.